For første synlige bevis for, at arbejdet med havmølleparken ud for Anholt er i fuld gang, dukket i dag op ved Grenaa Havn. Her blev første del af det søkabel, der skal forbinde havmølleparken med fastlandet, ført på land. Gravemaskiner gør klar til dagens store gæst. I dag skal vi trække Anholt-kablet i land. Morten Arnkild Wilhelmsen er ingeniør hos Energinet.dk. Det her er noget nær optimale forhold for at lave en i-landtrækning. Det ankommer her med skib. Vi har connector herinde på det. Skibet bliver forankret i vandkanten. Men som kabelskibet forsøger at trække sig tættere på land, går det skævt. Men skaden er ikke større end, at betonklodsen kommer på plads igen, og arbejdet kan fortsætte. De er parat på land, men vejret spiller et pus. Det ser ud til, at det dårlige vejr kommer hurtigere end først antaget. Vi lige pludselig så er vi ved at være presset. Der skal til at ske noget nu. Nu skal der folk i vandet. Skal jeg lukke den helt? Jo, tak. Ude på vandet bliver vejeren fra land hægtet på søkablet. Kan vi sætte tempoet lidt ned, den? Vi prøver at køre lidt langsommere. Og langsomt kommer det tættere på. Vi fortsætter med at hive ganske småt her. Og det skal foregå langsomt, for det her er et særligt kabel. Kablet er ca. 27 cm i diameter, så det er faktisk verdens største kabel. Gennem det skal der gå en masse strøm. Det er et treledet kabel, og så er det et 220 kV kabel, altså 220.000 volt. Og så skal den transportere 400 millioner watt. Med 4 meter i minuttet nærmer kablet sig land. Nu er den på land. Og her er det. Kæft, det er stort. Et kabel, godt 8 km langt, og en vægt på 91 kg per løbende meter. Endelig fra skrivebord til virkelighed, der er glæde på land. Ja, det er dejligt. Nu trækker vi den op, så den er lang nok til, at vi kan få lavet overgangsmuffen på et senere tidspunkt. Og så dækker vi den til for at beskytte mod vind og vejr. Og så er vi klar til at komme med landkabel på et senere tidspunkt. Dagens søkabel er kun de første 8 km. Der mangler yderligere 2 kabler, der skal sættes sammen til søs, før de sammen kan nå ud til havmølleparken 25 km ud fra Grenaa. Energinet.dk forventer at have trukket samtlige 25 km kabel til september.